så kom koldt. Det snede, og det begyndte at... Hvad laver du? Jeg spiller min forestilling. Hvad er det så for din forestilling? Det er den lille pige med svovlstikkerne. Nej, det er min forestilling. Nej, det er min forestilling. Det er den, jeg skal spille. Det er den, jeg skal spille. Vi ved jo alle sammen godt, at det er mig, der skal spille den her forestilling, ikke? Vi ved jo alle sammen godt, at det er mig, der skal spille den her forestilling, ikke? Hold da op! Hold da op! Hvorfor gentager du alt, hvad jeg siger? Stop så. Stop så. Nu! Nu! Stop! Jeg bliver vanvittig! Det er jo mig, der skal spille den her forestilling. Det er jo mig, der skal spille den her forestilling. Okay. Jeg er en kæmpe stor idiot. Ja, nu du selv siger det. Og det var så grueligt koldt. Det sneede. Og det var så grueligt koldt. Det sneede. Og det begyndte at blive mørk aften. Men det var jo også den sidste aften i året. Nytårsaften. Denne kulde. Og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige. Hvad siger du så, hva? Hvad siger du til